5 og strække sig noget der for at komme ud over bagkanten. Ind i dobbeltspringet. Og jeg vil gætte på den bølgeplanke, vi ser der, som der lige er blevet sprunget, at den er på fladholder, så de skal ikke lave ret meget berøring, for at den falder ned. Rigtig godt reddet ind igennem trekombinationen her. Og det kunne godt se ud, som om vi måske fik vores første fejlfri rytter her. Sandelig så, det blæs.